Morten Østergaard. Velkommen til. Tak skal du have. Du har 10 minutter. Jo, tak. Kære alle sammen, hvor er det fantastisk at se, at så mange har haft lyst til at deltage. Vi har måttet udvide flere gange. Interessen har været overvældende, og det er virkelig opløftende. Tror du, at Horizon 2020 får afgørende betydning for forskning og innovation i Danmark? Ja eller nej? Sådan der. Det er en meget positiv publikum. Jeg synes, det er sjovt. Og det tror jeg faktisk, det er noget, som kendetegner folk i Eurocenter. På et af vores kurser fik vi at vide, at I er godt nok nogle EU-nørder nogle gange. Og det har vi tænkt meget over efterfølgende. Og jo, det er rigtigt. Og det er fordi, vi synes, det er sjovt. Vi synes, det er sjovt at kende detaljerne i ansøgningsskemaerne, i vejledningerne, i de forskellige formularer. Er det ikke formidabelt, der findes mennesker, der synes, det er sjovt at sidde og grave i EU-relementer og procedurer? Det er jo fantastisk. Theodor, du har valgt, tusind tak, Theodor, du har valgt nu ikke bare at være et får, du har valgt at være en hyrde. Du har kastet dig ud i at samle andre sammen om et projekt, der kan skaffe midler. I har fået netværk og så videre den vej rundt. Hvor besværligt er det? Jamen, det er i hvert fald en stor indsats, der skal lægges. Det tager tid. Og det tager, jeg kan huske, da vi var hyrde første gang og skrev vores første EU-ansøgning, det var 1,5 mand i en måned fuldtid. Nu har vi jo hørt om de brede linjer i Horizon. Det vi nu skal i gang med, er samfundsudfordringerne. Og som I kan se, så repræsenterer samfundsudfordringerne jo den største del af budgettet for Horizon 2020. Det er 38%, vi taler om, eller 31 milliarder euro. Ja, man skal være hurtig og have lappen i vejret, hvis man vil spørge om noget nu. Ja? Ja, Mogens Mogensen fra DTU, som forsker energi, og svarede ja. Men jeg tror måske noget af svaret kunne være, at selvom det kan give penge, selvom der kommer noget på markedet, det er ikke sikkert, det giver arbejdspladser. En masse af tingene sparer arbejdspladser, og det kunne være noget af baggrunden for, at man siger nej, for jeg overvejede, jeg tror, det bliver lige netop til den grønne side for nogle steder, for mit vedkommende, men ikke alle steder. Vi er i en situation, hvor viden skabes over hele verden i et meget højt tempo. Det eneste, der skabes hurtigere og er lettere tilgængeligt, det er mængderne af vrøvl. Men grundlæggende så skabes der altså viden over hele verden, som kan være svær at identificere, men det gørs i et sådan tempo, og der er med sikkerhed nogen, der har identificeret det, så er det for virksomhederne, for deres overlevelse, der er en dagsorden, der hedder forny eller forsvind. Hvorfor er det altid, at virksomheder skal være så sure? Jeg tror, det er, fordi vi er mere konfronteret med virkeligheden. Altså, det er grundlæggende os, der skal bære transaktionsomkostningerne, og vi gør det, men vi skal gøre det i en rimelig realistisk tone, fordi hvis man går ind i en program samarbejde med en forventning om, at transaktionsomkostningerne er små, så brænder man sig, og så løber man igen. Men det gør man selvfølgelig heller ikke, fordi man ved, at det er et kæmpe apparat, der skal sættes i gang. Der skal internationale partner, der skal et kontrolapparat, fordi det er skatteborgernes penge. Alt sammen meget rimeligt. Hvorfor ikke bare sige til danske virksomheder, se nu at få fingeren ud og være tilfreds med det, der er? Der er 500 milliarder at konkurrere om, ganske gratis. Jeg siger se at få fingeren ud. Men det er jo ikke det samme, som jeg skal sige med, at jeg er tilfreds med det, der er, hvis man har lavet noget markværk. Og på transaktionsomkostningssiden, der har vi tidligere lavet noget markværk. Jeg tror, det her bliver bedre. Er din organisation klar til at søge om Horizon 2020 midler? Ja eller nej? Et af de første projekter, vi kom i gang med, det var et projekt omkring fisketøj. Og nu sagde min medarbejder, det tør du fandme ikke. Det gør du altså bare ikke. Men hvorfor skulle I egentlig ikke gøre det? Christian, kom herover, så talerstolen ikke står i vejen. Ja. Det vil vi ikke gå glip af, det her. Det lyder jo enormt hyggeligt, ja. Men er realiteterne, som Lars Goldsmith var inde på, at hvis I ikke havde gjort det, så var I døde i dag? Ja, så havde vi ikke haft en virksomhed.
Vi kan ikke bare putte pengene ned nogle bestemte steder. Vi ved aldrig, hvordan de gode idéer de bevæger sig på tværs af en forskningsfront.